Jeg vil gerne vise jer, hvordan man differentierer og integrerer og bestemmer stamfunktioner og bestemte integraler i Maple. Og til sidst, hvordan man bestemmer grænseværdier. Og lad mig starte med at definere en funktion. Vi tager vores gamle kending f, som er x i anden minus x plus 2. Trykker enter, og den funktion, den vil jeg så gerne differentiere. Og den letteste måde, det er simpelthen at vælge differentialoperatoren over i paletten, der hedder expression. Så jeg klikker på expression og vælger differentialoperatoren. Så skal jeg starte med at angive, hvilken variabel jeg ønsker at differentiere med hensyn til, og det er x i det her tilfælde. Og med tabulator-tasten, der hopper jeg over på funktionen og skal angive, at det er f af x, som jeg ønsker at differentiere. Husk, at selvom der stod f i forvejen, så skal man selv overskrive det grønne f med sit eget f, om jeg så må sige. Hvis jeg nu trykker, jeg tror jeg vil højreklikke og vælge Evaluate and Display in Line, så kan vi se resultatet her. 2x minus 1, og det var også, hvad vi ville forvente. At bestemme stamfunktionen, det er faktisk lige så let. Her skal jeg blot vælge det ubestemte integrale i paletten Expression. Og så skal jeg angive, at det er f af x, jeg ønsker at integrere, og med tabulator-tasten hopper jeg over og angiver, at det er med hensyn til x, at jeg ønsker at bestemme en stamfunktion. Evaluate and display in line, og så får vi vores stamfunktion her. Det vil sige én stamfunktion. Hvis vi ønsker at bestemme samtlige stamfunktioner, så skal vi altså selv huske at skrive konstanten. Så hvis jeg nu lige kopierer den her, sætter den ned igen, så kan jeg altså herefter integraltegnet, integralsymbolet, skrive plus k, eller c, eller hvilken konstant man, hvilke bogstaver man nu vælger at bruge som konstant. Og hvis jeg så trykker evaluate and display in line, så får vi altså stamfunktionen nu med en konstant. Så nu har vi altså samtlige stamfunktioner til f. Det bestemte integral kan jeg bestemme ved at vælge den her over i expression. Det bestemte integral over i expression, og så skal jeg angive grænserne. Og nu kunne vi så lige tage eksemplet med nedre grænse som 0, og med tabulator-tasten hopper jeg op til øvre grænse. Skriver 2, og med tabulator-tasten hopper jeg ned og angiver funktionen f af x. Og med tabulator-tasten hopper jeg hen til x, eller variablen, og angiver, at det skal være med hensyn til x. Så det bestemte integral fra 0 til 2 er f af x dx. Det giver tilsyneladende 14 tredjedele. Vi kan som sagt også bestemme grænseværdier. Det gør man med grænseværdisymbolet lim herover fra paletten. Det er grænseværdien i det tilfælde, jeg vil i det her eksempel jeg vise, at grænseværdien af f fra x gående mod 2, så med tabulatortasten, der hopper jeg stadig frem og tilbage mellem de her ting, jeg skal angive. Så her skriver jeg 2, og funktionen er f af x. Så når x går mod 2, så vil grænseværdien af funktionsværdien altså blive det, der svarer til, at man sætter 2 ind i funktionsforskrift. I dette tilfælde 4. Nogle gange så får man brug for at tage grænseværdien af en eller anden funktionsudtryk, når x går mod uendelig, eller minus uendelig for den sags skyld. Så vi har brug for at finde uendelighedssymbolet. Og det er heldigvis også indbygget i Maple. Så lad mig prøve at tage et andet eksempel med grænseværdien her. Hvor x gående mod, og så vil vi gerne have x til at gå mod uendelig. Og uendelig symbolet, det findes i den, der hedder Common Symbols. Så hvis jeg vælger Common Symbols og slår den ud, så kan vi se, at uendelig den er herovre. Så der kan jeg vælge at sætte uendelig ind, og med tabulatortasten hopper jeg hen og angiver, at det er... Åh, oh, nej, jeg vil ikke bruge f den her gang. Jeg vil bruge 1 divideret med x,
Så når x går mod uendelig, hvad må den så 1 divideret med x går mod? Det går mod 0. Det er de basale ting, vi har brug for, når vi arbejder med differential- og integralregning. På B-niveau i hvert fald. Det var alt, hvad jeg ville vise for nu. Moin.